besøg af Benjamin Lassner, og det interview, det gik forrygende. Og nu over til Gustav og Albert. Mange tak, Kenny. Nå, Gustav, du har valgt at besøge os her i dag. Ja, det har jeg. Og du er homoseksuel. Det kan jeg ikke komme udenom. Altså, jeg har været med i For Lækker til Love. Altså. Jeg elsker mig selv. Ja. Og hvordan er det homoseksuelle liv? Bliver du ikke tit? Føler du dig ikke tit diskrimineret? Nej, egentlig ikke. Jeg elsker det. Jeg får opmærksomhed. Du er glad for opmærksomhed? Ja. Jeg vil ikke kalde mig selv opmærksomhedskrævende, for det er jeg altså ikke. Jeg vil bare sige, jeg får opmærksomhed, men jeg gør ikke rigtig noget for det, altså. Alle drengene, de vil bare have mig, altså. Prøv at se min dejlige trænekrop. Må jeg lige bryde ind her med et spørgsmål? Ja. Du har deltaget i sådan noget som Dagens Mand. Er der aldrig nogen mand, hvor du tænker, han er lige noget for mig? Altså nej, ikke sådan. Jeg har meget store krav til en fyr. Altså de skal være latino, de skal være trænet ligesom mig, altså lækre. De skal gøre noget ud af dem selv. Men nu når du har over 100.000 personer, der følger dig inde på Facebook, hvad med al den opmærksomhed og være så kendt? Hvordan påvirker det din dagligdag? Jamen altså, der er jo folk, vil jo have billeder med mig ude på gaden og sådan noget, og så nogle gange tænker jeg bare, what? Det er bare totalt dejligt. Altså, men selvfølgelig så vil de jo også bare have et stykke af mig. Altså, alle kender mig jo. Alle vil have billeder med mig. Så jeg synes det er meget dejligt. Hvad med arbejde og uddannelse? Har du noget af det? Altså, jeg har et arbejde som bartender, men altså, jeg tjener jo penge på at være med i alle de her programmer, For Lækker til Love, Dagens Mand og så videre, ikke? Ja. Det får jeg rimelig mange penge for. Altså sådan 20.000 eller sådan noget per gang. Og hvis jeg nu er med i reklamer, eller det der 8-ball, hvem ikke have lidt Gustav, har du ikke hørt den? Det er også med mig jo, hvor jeg bare synger. Og hvem vil ikke det? Synes du ikke, min stemme er god, når jeg synger? Jo, det må jeg nok sige. Det kunne være, at vi skulle til at slutte af her. Det synes jeg også, vi skulle. Så ja, hvis du følger med her. Går du fast? Det gør jeg. Tak til Gustav for det fine interview, og her kommer Albert igen. Hej Albert, hvordan gik det derude? Jeg følger Gustav ud til parkeringspladsen. Er du sådan, eller? Jeg tror, jeg satte mig på en eller anden. Nå. Så. Men tak for i dag. Peace out.